hvordan forløbet havde været, og at jeg mente, at hendes mulighedserklæring, eller de mulighedserklæringer, der blev udfærdiget, havde en stor del af skylden for, at min skæbne svanger for lidt dramatiske situationer var opstået. Jeg ønskede at fortælle for meget, fordi det var en kompleks sag, og at jeg var bange for, at hun tolkede det i persekutorisk retning, hvilket var præcis, hvad hun gjorde. Og uden at kunne i den fjerneste indikation, troede hun med røde papirer. Jeg prøvede at forklare hende, at der var noget regler og indikationer for det. Med andre ord, der var ingen indikationer for hendes beslutning. Og hun er nødt til at blive meldt. Jeg tør simpelthen ikke komme hos hende mere. Det er magtmisbrug. Det hun er ude i. Der er ikke skyggen af nogen indikation, hverken for gule eller røde papirer, har jeg kommet udelukkende for at forklare hende, hvordan naturforløbet har været efter udfærdigelsen af de her usande mulighedserklæringer, som hun havde delt i. Så nu har jeg gået rundt hele natten her på Vestegnen, siden konsultationen kl. 18.00 i går. Den første i 6.16. Og har til at sidde over det sidste på Rødovre Bibliotek, når det åbner.